Local News. Vi er i dag kommet i Hellehallen, og der er der innovationsdag. Og jeg står her med Christian Fuglsang. Christian, hvorfor er du her i dag? Jeg er her for at undervise eleverne i entreprenørskab og innovation. Og det er fordi, at det er nogle kompetencer, som de forskellige uddannelsesinstitutioner helt fra folkeskolen og så op af, det er noget, de begynder at efterspørge mere og mere. Så jeg er her i dag, fordi jeg har nogle kompetencer inden for det felt. Hvad er det, de skal lære? Ja, hvad er det, de skal lære? De skal lære at tænke kreativt, de skal lære at tænke innovativt. Den proces, der ligger bag det. De skal lære at ture at fejle, fordi det er noget af det, der ligger i at være kreativ. Og så skal de lære at arbejde i nogle teams på kryds og tværs. Andre teams, end de måske nødvendigvis sidder i til dagligt i deres vante omgivelser. Prøv at smide en lille case. En lille case? Jamen, vi har en lokal frisørsalon, som har stillet en case til rådighed for nogle grupper. De skal, hvordan skal jeg forklare det her på en visuel måde? De har nogle hårde produkter, som der står i en skål i den enkelte salon. Når de har en hånd i håret, om man vil, og en hånd ned i skålen, og de skal røre rundt i det her produkt, så kører den her skål rundt på bordet, og det er uhensigtsmæssigt. Så hvordan kan vi få den her skål til at stå fast på bordpladen? Det vil sige, at de kunne simpelthen sige, at der skulle måske klistres en sugekop på. Det kunne være en sugekop, den kunne være magnetisk, vi kunne finde på mange forskellige ting. Ja. Så det vi så gør her, det er, at vi tager dem fra sådan en sketching, hvor de tegner nogle forskellige løsninger, og så hopper over i prototyper. Og der arbejder de så også med noget papir og noget pap, og også noget Lego, som der er hentet ind til dagen. Den her case, eller de cases, de har, hvornår skal det ligge færdigt? Hvornår skal de have det færdigt? Det skal de allerede i morgen. I morgen over middag, så kommer virksomhederne, de virksomheder, der er repræsenteret, så kommer de forbi, og så skal der præsenteres foran dem. Så det, du har oplevet, nu kommer jeg her sådan ved 11:30-tiden, det, du har oplevet indtil nu af eleverne, er der koncentration på? Det synes jeg. Nu har vi lige kaldt til frokostpause, og det tror jeg, det var tiltrængt. Ja. Men indtil nu har de været koncentreret, de har været engageret, de har taget imod opgaverne pænt, så tilfreds. Tak for interviewet. Selv tak. Ja, jeg står her med Morten og Tanne fra Næstbjerg Skole, og Morten, hvad synes du, der har været godt med det her i dag? Jamen, det er et fedt arrangement, fordi det får eleverne ud af den der comfort zone, de ellers normalt er i klasserummet. Og så er der mange af de her cases her med maskinudstyr og så videre, er faktisk nogle ting, de har stærkt kendskab til i deres hverdag, da nogen arbejder på borg og så videre, så de har kendskab til det, og det er rigtig fedt. Jeg tænkte nu om morgenen, kan du mærke, at de går op i det? Mange af dem har nogle rigtig, rigtig gode løsningsforslag at gå op i det, og det er selvfølgelig lidt sværere for nogen end for andre. Tanja? Ja? Hvad siger du til i dag? Jamen, jeg synes, det er et rigtig godt arrangement. Jeg synes, det er dejligt, at de får lov til at få sådan en innovationsdag, hvor de skal udvikle og være kreative. Og det er helt anderledes end det, de normalt plejer at møde ind til en normal skoledag. Hvad forventer du, at de får ud af den dag her? Jamen, jeg forventer, at de gør sig nogle overvejelser om, hvordan man udvikler ting. At det faktisk nok ikke er så svært. Og at man godt kan gå i gang, når man går i 6. Ja. Når I er færdige her i dag, skal I tilbage på skolen, eller har vi fri, eller hvordan? Ja, de skal så tilbage og have de sidste timer, de har. Ja. Og skal de der arbejde med det her, når de kommer hjem, eller skal de i gang med noget andet? Eller? Altså, nu skal vi jo herud igen i morgen. Ja. Og når vi så er færdige, så er der klart, så evaluerer vi sammen med klassen på mandag. Ja. Og hører, hvad de synes, de har fået ud af det. Og det har vi da tænkt os at melde tilbage til Kasper og Bo Varde. Ja. Sådan at han kan tage det med i sin evaluering til et nyt arrangement næste år. Eventuelt. Morten, kan du se det her til næste år igen, at vi skal have nogen med her? Ja, det kan jeg. Ja. Arrangementen ud af huset er generelt en rigtig, rigtig fed ting, og det synes eleverne også. Ja. Ja. Og dig, Fanny? Jamen, det tænker jeg helt klart. Ja. Så. Og så tænker jeg, at det er rigtig godt, at det bliver holdt her i Hellehallen, sådan at det også er lokalt forankret. Ja. Tak skal I have. Tak.